Den irske digter Oscar Wilde sagde, jeg kan modstå alt, bortset fra fristelser. Den danske sanger og musiker Sacré og spirituel formidler Marie-Britte Lurikkeholm siger, når du griber nuet, holder du evigheden i din hånd. Og det kan man ikke, hvis man samtidig i hånden holder sin mobil. Fordi your hand ain't big enough for the two of those. Evigheder og mobiler udelukker hinanden. Så derfor vil jeg sige til dig, der sidder her, at hvis du vil prøve at gribe nuet, og dermed komme til at holde evigheden i din hånd, så skal du altså en gang imellem stole på dig selv og gøre Gud stor og have tillid til Gud og din egen indre stemme og skytsenglen og hvad du ellers har. Og så tro på, jeg kan godt klare mig uden krykke i form af sådan en lille Palm Mobile Terrorist. Jeg ved godt, det er fantastisk svært. Som Oscar Wilde siger, jeg kan modstå alt, bortset fra fristelser. Og det gælder jo nok os alle sammen. Og vi er fristede. Vi vil gerne lige se, om vi nu også er det rigtige sted. Eller der måske er lidt sjovere et andet sted. Eller måske, at naboens græs er grønnere end mit. Så må jeg hellere hen og stå ved hækken eller ved plankeværket og kigge ind til naboen. Og derved så glemmer jeg at nyde mit eget græs. Og når jeg engang sidder på plejehjemmet, så tænker jeg måske ved mig selv, hvor var det dog ærgerligt, at jeg egentlig aldrig tillod mig selv at glædes ved mit eget græs, men hele tiden var henne og kigge ind til naboen. Og hvor var det dog ærgerligt, at jeg aldrig nåede at gribe nuet, og derved komme til at holde evigheden i min hånd. Fordi jeg altid havde den lille lort hængende på min hånd i stedet for. Derfor vil jeg gerne sige til jer, prøv om I kan træne jer op. Jeg ved godt, det giver abstinenser, men prøv om I kan træne jer op til måske 5 sekunder og have den i lommen, og så 10 sekunder, og så kan man måske gradvist øge det. Og det sidste kan man måske nå frem til at gøre den til sin tjener. Aha! Ilden er en god tjener, men en streng herre, og det gælder også i hjulet. Det er en god tjener at kunne køre bil, men hvis man bliver besat af fartdjævlen, bliver det altså en streng herre. Og så kan man altså komme over i en tohjuler, hvor hjulene sidder ved siden af hinanden, og man selv sidder i midten. Så der er altså nogle ting, man skal passe på, ikke at lade sig løbe over ende af. Der er selvfølgelig også alkohol og andre stimulanser, som er gode tjenere, men som kan være meget strenge herrer. Så prøv at gøre dig til herre i dit eget liv. Tiden er også en god tjener, men en streng herre. Der må du altså sørge for at have godt med tid. Og hvis du kan gribe nuet, så holder du evigheden i din hånd. Og så har du altså virkelig god tid, fordi der er ikke noget, der tidsmæssigt kan slå evigheden. Og nu vil jeg så synge en lille sang for alle jer, der sidder her, mens I lige tænker over de her anbefalinger. Og hvis I kan lægge jeres dimser ned i lommen og komme til at gribe nuet, og derved komme til at holde evigheden i jeres hånd, så kan I øve jer på det, mens jeg synger den her sang, som er en hymne, der er inspireret af FN's verdensmål, som I selvfølgelig kender. Den er skrevet af Benny Andersen, som I sikkert også kender, og mig selv, i den danske udgave, som er den, jeg synger her. Den findes også i en engelsk udgave, som I kan finde på YouTube under Global Goals hymnen. Men nu synger jeg den på dansk. Melodien er skrevet af Bob Dylan, og jeg tror nok, I kender ham også. Selvom han også er kendt af jeres forældre, og måske endda af jeres bedsteforældre. Det er jo helt utroligt, så længe han lever, og så længe han kan blive ved med at være aktiv. Senest har han jo skrevet en sang om forløbet omkring John F. Kennedy, nærmest en episk fortælling, som var længere end nogen andre sange, han har skrevet, tror jeg. Men her kommer altså verdensmål hymne, som den hedder på dansk.
Jeg giver den til jer, og hvis I kan gribe den, så tror jeg altså, at verden kan blive et bedre sted. Det er det, jeg håber. Det er derfor, jeg gør det. Så kommer fire milliarder er nok det bedste bud på menneskehed. Og det er nu 17 flotte verdensmål, som alle bærer dygtigt til fred. Ja, hvor mange mennesker skal sulte og dø, før nogen for alvor bliver om svaret, min ven, bliver væk i en vind, dog drømmen den blusser på din kind. 7,4 milliarder endnu, det bedste verdens borgerbud. Og tænk, hvis vi alle var alle for en, og kæmpede for mennesker, Gud. Ja, trods faste i ånd og trods faste i kød, så vi lader selv stå for skud. Om svaret, min ven, bliver væk i en vind, da drømmen den blusser på din kind. 7,4 milliarder er nok til verdens borger, dollar per dag. Må Norden donere et verdensborgerpas med FN's og alverdens landes flag. Må EU donere en verdensborgerbank og dermed tjener verdensborgers sag. Om svaret, min ven, bliver væk i en vind, da drømmen den blusser på din kind. Tak skal I have, og rigtig god fremtid. Jeg håber at møde jer igen. Ha' det godt. Hej.